Jeg står her i Armenien, hvor vi har været de sidste dage, og i går der skete det, at der udbrød krig i den enklave af Aserbajdsjan, hvor der bor 120.000 armeniere. De her armeniere, der bor i det område, der hedder Nagorno-Karabakh, de har faktisk i månedsvis ikke haft adgang til ordentlig mad, ordentlig medicin, fordi at der ikke har kunnet komme forsyninger ind til dem igennem den lille bitte humanitære korridor, der blev skabt. I går begyndte Aserbajdsjan at angribe den her enklave. Vi er dybt bekymrede fra Mission Østs side over de mennesker, der nu er fanget i det her område, hvor vi ved, der har været beskydninger hele dagen i går og hele natten og fortsætter. Som Mission Øst, der er vi nu i gang sammen med lokale partnere for at finde ud af, hvad er behovene, og kan vi komme ind og hjælpe også de mennesker, der prøver at flygte ud.